Jeg har fået en ny hund. Og den hedder Thor. Prøv lige at se den. Og det er en schæferhund. Ja. Og der har vi min hund Sally. Der er en schæfer og en labrador. Lad os gå ud og lege. Lad os gå ud og lege. Skal du med ud? Og nu savner den. Der tager vådt der. Ja, det er Sally, der savner lidt. Den her video. Men jeg skal bare gå ud på den. Optager lidt min nye hund. Ja, det er bare. Det koster 2. Kan du komme ud? Det var et næbskud. Nej. Hvorfor gjorde du ikke det? Jeg er klog. Frikadellerne. Men vi skal ikke have nogen. Ja, men I der også skal blive her. Ja, fordi min forlader ikke hunden, så jeg har lige. Jamen jeg er sådan nok den sure chance for at blive. Du kan også blive her, ja. Ja, det skal nok. Nikolaj, nu går du væk fra den. Og lad den være ikke fra, ligesom os andre.